Hej, mit navn er Thomas Storm, og jeg vil gerne sige tak til den Fynske Opera, fordi de har hjulpet mig i forbindelse med den koncert, som jeg skal til at lave om en time her i New York, i Victor Borge-salen i Scandinavia House. Jeg er meget, meget spændt, og jeg er meget, meget taknemmelig for det arbejde, de har hjulpet mig med. Lige nu står jeg i The Green Room, som det så fint hedder, herovre i USA. Ja, det er meget sparsomt. Inden ved siden af, der øver den pianist, jeg skal spille med, Tanya Gabrielian. Jeg har sat hende på lidt af en prøve. Hun er en amerikansk pianist, som bor herovre i New York. Og hun har aldrig spillet Nielsen eller Sibelius før. Så hun sidder og øver sig, men det gør hun rigtig, rigtig godt. Og jeg vil lige tage jer med ud herud i salen. Hey Tanya. Hey. I'm just recording. This is for the Funen Opera because they have sponsors. So thank you for bringing him. Og som I kan se her, så er det her, det er simpelthen salen. Nu ved jeg ikke, hvor meget I kan se. Nu vender jeg lige om. Det er salen, og den er udsolgt. Den er udsolgt, og her er scenen. Så, men vi ses om et par måneder på den Fynske Opera. Ha' det godt så længe. Hej!